Jamen nej, vi er inde på AC Super PvP. Ja, sgu en daily server. Ja, den er pisse dag. Den her video kommer ikke til at være så lang, fordi jeg skal spise. Skriv det ud. Sky Master. Det tog jeg mig. Ja. Okay, men er du inde på map 1? Ja. Det er der, hvor der er sand, ikke? Ja, alt er bare bygget af sandstone. Og hvad er det nu af sandsten? Den er gearsort. Men hvilken enchant har dit sort? Det er jeg ikke. Hvad? Han havde opgraderet gearsort. Nej, jeg prøvede at nakke en, han havde ikke en skid på sig. Men du kunne ikke nakke ham, vel? Nej, han flygtede. Jeg vidste det. Jeg kan se hans navn, jeg følger efter ham. Nej, det er så hårdt. Havde han et dyr? Så. Jeg havde looting banemand. Looting of banemand, eller what the fuck den hedder. What the fuck, say? Hvorfor er den så kendt? Ja, du skal fandme heller ikke spørge mig, mand. Jeg fatter ikke den. Jeg hørte den bare fra en fra min klasse, der hedder Victoria, mand. What the fuck, say? Ding, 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 ding. Og jeg skal også sige, at Victoria er en rigtig sød pige. Jeg er ikke forelsket i hende. Det kan jeg slet ikke regne med. Jeg er slet ikke kysset med hende. Det kan jeg heller ikke regne med. Men det tror jeg nu på, du har. Nej, jeg gider ikke være kæreste med. Hun provokerer mig hele tiden. What the fuck, you say? Kan du stadig... navneskæld. Hvad? Hvor er du? Er du død, eller hvad? Ja, jeg lever stadig. Ingen kan nakke mig. Og så kommer der bare sådan en dyr. Dyrmænd kan nakke mig. Are you dead? What the fucking say? Ding, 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 ding. Ui! Happy Creeper. Jeg prøver at blive ven med en. Og så nakker vi om bare, ikke? Jamen altså, jeg står bare og laver... Jeg står bare foran en vilddag. Nej, mit sværd gik ud. Nej. Jeg har ikke noget sværd her. Hvad skal jeg så gøre? Men jeg har kun 51 kroner. Søren for dig. Så mister jeg sgu bare det hele. Yes, jeg fik mit sværd igen. Hvordan? Jeg ved det ikke, det kom bare. Ja. Jamen, jeg er inde i biksen. Hvordan er de der andre mænd kommet sådan? Man kan sælge ting nu. Jeg dræber mig. Okay, jeg skal spise nu. Hej, hej, YouTube. Hej, you.